Så var der simpelthen en lille fisk. Årets første. Der var det 3-4 kast. Det er sgu en fin en. Den kunne godt være op omkring de 40. Ikke så tyk, men ja. Så. Få se. Helt blanke skil. Så var der fisk. Den kommer hurtigt ud igen. Det klarer den selv. Wow. Helt blanke skil. Helt løse. Det var altså på den her bitte hotshot. Langsom indspinding. Der var ikke rigtig noget forvarsel. Den huggede. Det var ikke vildt, men det var også helt herinde på... Jeg stod 3 meter ude fra, hvor jeg står, tror jeg, max. Endelig fisk igen. Jeg ligger syg lidt over en uge snart. Stadig virkelig snottet, men jeg trængte simpelthen bare til at komme ud og få noget frisk luft. Så det her, det var hammer sgu lidt. Jeg har ikke meget sted i efteråret, så har ikke været meget sted i år indtil videre, så det var dejligt at få den første fisk endelig.